Den første ting, man skal vide om rumskrot, det er, at der er rigtig meget af det. Rumskrot er det, der opstår, når vi mennesker vi sender ting ud i rummet. Rumskrot det kan være alt fra døde satellitter, rakettrin og stumper af satellitter og raketter. Og vi anslår, at der findes cirka mere end 20.000 stykker rumskrot, som har en størrelse på 10 cm eller derover. Mellem 10 cm og 1 cm, der er der omkring 500.000 stykker rumskrot. Og mindre end 1 cm, ja, der er der mange millioner stykker. Rumskrottet kredser rundt om jorden. Meget af det kredser forholdsvis tæt på jorden i det, man kalder lave jordbaner. Men vi har også rumskrot, der kredser længere ud. Rumskrot det er et stigende problem, fordi hver eneste gang vi sender noget ud i rummet, så er der en risiko for, at vi producerer rumskrot. Og det gør så, at vores adgang til rummet på et eller andet tidspunkt måske kan blive udfordret. Selv små stumper af rumskrot kan være meget farlige, og det er fordi, de bevæger sig med en høj hastighed i forhold til andre ting. Typisk rumskrot vil støde ind i andre ting med en hastighed, som måske er helt op til 9 km i sekundet. Det er omkring 35.000 km i timen. Og med den høje hastighed, der vil selv et lille stykke rumskrot kunne lave en stor skade. Man har en gang oplevet en egentlig kollision mellem en satellit og et stykke rumskrot, som var en anden satellit, der ikke virkede mere. Udover at den anden satellit blev fuldstændig ødelagt, så skabte det også endnu mere rumskrot, som faktisk forøgede den samlede mængde af rumskrot betragteligt. Jo flere kollisioner, der kommer med tiden, jo mere rumskrot får vi produceret, der kan skade andre satellitter og rumskibe, og på den måde får vi til sidst en effekt, der gør, at rummet måske næsten er umuligt at bruge. Det interessante spørgsmål er selvfølgelig, hvordan slipper vi af med rumskrottet? Hvem skal fjerne rumskrottet? Det man kan sige, det er, at noget af rumskrottet fjerner sig selv. Det er rumskrot, der kredser tæt på jorden. Det bliver bremset af jordens atmosfære på et eller andet tidspunkt, så falder det ned og brænder op. Rumskrot, der ligger længere ude, jamen, det bliver liggende, og der skal man så overveje, om man vil gøre noget aktivt. Det man allerede gør, det er, selvom der ikke ligger nogen internationale konventioner eller regler for det, så samarbejder de rumfarende nationer om at minimere dannelsen af nyt rumskrot. Når man sender ting ud i rummet, skal man have overvejet, hvordan forhindrer man, at det bliver til rumskrot. Samtidig med det, så har man også lavet forskellige forsøg, og man har gjort sig nogle overvejelser om, hvordan kan vi fjerne det rumskrot, der allerede er derude. Og der er mange kreative idéer med net og små satellitter, der kobler sig på døde satellitter, og så får dem styret ned, så de brænder op i jordens atmosfære. Og det er alt sammen noget, som stadigvæk er på tegnebrættet, men forhåbentlig får vi de her systemer på et eller andet tidspunkt, så vi kan begynde at rydde op. En vigtig ting med rumfartsgenbrug, det er, at det kan gøre rumfart og rumforskning billigere, men en anden vigtig ting er også, at det også kan være med til at minimere eller reducere dannelsen af nyt rumskrot. Det er sådan, at når vi sender ting ud i rummet, så er det typisk sådan, at raketten bliver kun brugt én gang. Og det svarer lidt til, hvis du skulle flyve en tur til USA, så tager du ned til Toulouse til Airbus og bestiller en helt ny flyvemaskine, flyver til USA, smider den væk. Når du så skal hjem igen, så ringer du til Boeing og får dem til at bygge en flyvemaskine, så du kan komme tilbage igen. Og det siger sig selv, det vil gå voldsomt ud over din billetpris. Det samme med rummet. Hvis du kan genanvende din raket eller dele af den, jamen så kan du også komme billigere ud i rummet, samtidig med, at de dele, du også får tilbage igen, jamen de ender jo naturligt nok ikke som rumskrot. Visionen om at reducere mængden af rumskrot, den stammer egentlig helt tilbage fra folk som Wernher von Braun, den tyske raketbygger. Han havde visionen om raketten, der flyver ud i rummet i et stykke, laver hvad den skal, kommer tilbage igen, det man kalder single stage to orbit. Og der er vi ikke helt endnu, men firmaer som SpaceX, ledet af amerikaneren Elon Musk, har stor succes med at genanvende dele af deres raketter. Det gør, at han på sigt vil kunne levere billigere opsendelser, og han også er med til at reducere mængden af dannelsen af et nyt rumskrot. Det sidste, vi skal vide om rumgenbrug og rumskrot, det er, når vi taler om rejser længere ud i solsystemet. Det er noget, der ligger i kortene inden for de nærmeste år, eller i hvert fald årtier. Der kan man sige, at rumgenbruget selvfølgelig er vigtigt for at gøre de her missioner mere rentable. Det er, at vi overhovedet kan gennemføre dem på en hensigtsmæssig måde. Men vi skal også gøre os nogle overvejelser om, når vi rejser ud, ikke bare rumskrottet, ikke bare det hardware, vi tager med, men også den forurening, vi kan komme til at lave. For eksempel, når vi selv slipper bakterier med fra jorden, hvad kan det her have betydning for eftersøgning af liv, for eksempel på Mars eller på Jupiters måner? Så der får betydningen rumskrot i virkeligheden en lidt bredere betydning, men også noget, vi virkelig skal overveje, når vi planlægger missioner længere ud i solsystemet.